Situationen er den, at vi har mistet kontakt til passagerfly, der ligger i dansk luftrum op ved Skagen. Den der? Ja, lige præcis. Jeg har sat Thor 16 på højeste beredskab. Moonbeam Skylight, after interrogation you are to continue a cockpit check. Jane, du må gerne scramble i 216 Skrydstrup. Jeg scrambler. F-16. You are ordered airborne. Please acknowledge. Copy that. F-16 airborne. Vi undersøger passagerflyet. Copy. Nu popper der noget ekstra op derude. Vi har et uidentificeret fly ude i Østersøen med kurs mod Bornholm. Det stiller os i en helt ny situation. Enten kan vi flyve ud til det her fly i Østersøen, som vi ikke ved hvad er, eller vi kan fortsætte op på den her passagerflyver, som vi har mistet kontakten til.